Entendi, ordem. Thank you.
Første finale, vi får færdigt, det er Julia 4. Den sluttede nu. Og det blev med... Lad os se, Emma Møller Jensen fra Stenhuset med 179. Og dermed ude af finalen på en fjerdeplads. Og Line med 214. Og dermed videre i kampen om medaljerne. Derudover så ser det ud til, at vi får yndlinge drenge færdig som den næste. Der er ikke meget spænding i den. Martin Øager Pedersen har været ret suveræn i den her serie. Han kan lukke hjem til en serie på 2.54 med de sidste strikes. Markus slutter med 159 i den her, og dermed er Markus ude på fjerdepladsen. Og så Martin Øager Pedersen, han laver 9'er her. Så bliver højst sandsynligt til 243 til Martin. Huslingedrenge. Er vi også ved at være færdige? Niklas Janik Sørensen, 160. Og Andreas Andreasen fra Starten Strikes Horsens. En flot serie på 205. Og dermed er Andreas videre. Og Niklas Janik Sørensen ude på fjerdepladsen. Alle dem, der går videre nu, er jo altså som minimum sikret en bronzemedalje ved årets UDM. Alle toerne er nede og varme op på bane 15-16 lige nu. De træder ind i næste step, og det er altså kampen om videre deltagelse eller om bronzemedaljer. Ynglinge 4 er færdig. Karina Christensen, en flot serie på 215 mod Louise Juhl, som laver 122. Jeg tager en ret suveræn sejr til Karina. Det er det første, så mangler vi vist kun junior drenge. Junior drenge er sådan set afgjort. Christoffer Carter ryger ud. Rasmus Bering har en trippel og Nimis og så en femdækker. Christoffer Carter har 118 i 8. runde, så det bliver en ret suveræn sejr til Rasmus Bering, som altså skal spille med om medaljer. Og umiddelbart, når de er færdige på bane 11-12, junior drenge, så får vi resultaterne ind fra de kampe, og så er vi klar rimelig kort tid efter med den første kamp om medaljer. Det er stadigvæk over en serie, hvor den endelige finale altså afvikles over højeste keglefald over to serier. Vi vender tilbage, når vi er kommet i gang med næste step, step 4. Det var slut på tredje skridt i finalen.
Jo, han var igen alle finalerne et banesæt på højre. Og ikke et hånd skal på vand 1-2. Nu træder toren fra sidefinalen ind i finalen og skal møde vinderne af et af vores både kampe på det næste sidste sted i finalen. Alle ved snu på sig i banen og vandt spille næste kamp. På bane 15-16 er der lige om et øjeblik opvarmning for etterne. Det vil sige Megan DK fra